dag, der vil jeg gerne vise jer en YouTube-video af, hvor nu jeg viser mig spillet allerede af Dutch Disney Infinity 1.0. Bare en lille hurtig, rigtig god en. Nu må I gerne høre den. Jeg bliver gerne trykket, skal lige gerne trykke på. Alle gode idéer starter med en lille gnist af fantasi. Hvis du passer på gnisten og har eventyrsans, begynder den at vokse. Indtil den brænder så klart, at den ikke kan holdes inde. Og fantasien bliver til virkelighed. Fantasien kan føre dig alle steder hen, men du må selv tage det første skridt. Den kan også påvirke dem omkring dig. Når du bruger fantasien, kan den være porten ind til nye opdagelser. Den vokser og former dig til den, du er. Lad os se, hvilke eventyr vi kan opleve ved at bruge en lille smule fantasi. Vi kan møde nye venner, og vi kan besøge nye steder. Der er et værktøj mere, du skal lære at kende. En startlinje. Okay, jeg er klar til at køre. Wow, frit fald. Ikke noget, en smule fantasi ikke kan klare. Surtbolder. Vi skal bruge et helt hold for at slippe af med dem. Juhu, vi klarer det. Og hvem er bedre end Mickey til at vise os vores næste eventyr? Okay, så det var ikke meningen for, at jeg vil gerne vise spillet. Jamen, det er bare fordi, jeg vil gerne vil vise Disney Infinity 1.0, for der er ikke nogen, der har spillet det inde i YouTube-videoen. Så jeg vil bare vise jer det. Okay, jeg viser jer den mod på en gammel Wii, og jeg har også kun en på Wii U. Nå, det kender jeg helt sikkert godt, fordi jeg har set mit eget første video, der viser alt det. Velkommen til hovedoplevelsen. Din toybox. Med en gnist fra fantasien er alt muligt her. Du kan køre bil, bekæmpe onde håndlangere eller lede efter skjulte skatte. Vil du skabe din egen unikke verden? Gå hen til den røde verdensvise for at mestre dine evner. Vi har en vinder! Vi har mange. Det er nej. Jamen, du vil nej tak ind i spillet. Nå, det lød godt, det var. Så det er den ovenpå. Jeg er jo tryg på dansk. Den røde verdensvise giver dig adgang til dine eventyr og til at gemme dit spil. Jeg har jo tre udfordringer. Okay. Godt, du er her. Vil du ikke nok hjælpe min piratven? Han prøver at følge ruten på sit skattekort, men han kan ikke finde nogen af landmærkerne,
Første trin er at starte ved det tredje palmetræ. Men her er ingen palmetræer. Vi får vist brug for vores editor. Du skal trykke på plus. Du kan skifte perspektiv i editoren, alt efter hvad du foretrækker. Legetøjsperspektivet viser mere legetøj, og byggeperspektivet viser dig din tøjboks, mens du bygger. Kom bare og prøv det. Flot. Det er så editoren. Med den kan du få hvad som helst ind i din tøjboks. Og se, et palmetræ. Lad os putte det i din tøjboks. Sejt. Så mangler vi bare to mere. God variation. Vælg to og placer dem i det her område. Flot. Et til. Vælg et palmetræ mere. Okay, så på nu minus. Kan vi retten føre os til næste trin. Han siger, at næste trin henviser til en lille bakke, som man ikke kan finde. Okay, kig efter en bakkeside. Placer den op mod klippen, så du kan komme op. Følg efter piraten! Ah, ifølge kortet skal vi hoppe over den lille revne og fortsætte til broen. Det lyder let nok. Jeg ved ikke, om det kan hjælpe os her. Okay, så. En superkaster er lige det, vi skal bruge. Du skal sigte mod broen for at blive kastet i den rigtige retning. Siger, at du er tæt på. Du skal bare over broen. Roter kameraet, så du bedre kan se, hvad du laver. Den brodel er helt perfekt. Du må nok sænke det ned på plads. En lavavoldgrav? Seriøst? Åh, følg efter ham. Han er hurtig. Vores kort nævner ikke nogen statue. Det er let nok. Vi fjerner den bare. Okay, få den statue væk herfra. Bladre igennem de tilgængelige værktøjer. Vælg tryllestaven. Med tryllestaven kan du vælge alt i verden. Og flytte, fjerne eller ændre det. Du skal holde dig tæt ved den her fyr. Han bliver ret entusiastisk. Entusiastisk kan jeg det. Nej. Men i hvert fald, der står der også kun forfra af det der spagspil, som jeg sagde, der også kun redder at det er sådan en fancy, fordi når jeg får min egen kanal, når jeg bliver træn. Kortet viser en huleindgang her. Tilbage til editoren. Den magiske hule? Har vi den magiske hule? Og jeg der synes, at palmetræerne var spændende. Skal vi få stillet det tigerhoved på plads? Det ligner næsten som den jeg før, som I wow, kender af filmen. Se ham lige! Og redder I dig Aladdin? Ja, hvad sagde jeg? Det ligner næsten som filmen fra Aladdin. Jeg elsker huler. De er så huleagtige. Hov, det ryk skal ikke være her. Skatkammeret er på det forkerte sted. Nå ja, vælg rummet med tryllestaven og flyt det tættere på. Flot! Gid jeg kunne fremtrylle skatte ved bare at vifte med en tryllestav. Kun de med et rent hjerte må få denne skat! Han havde vist ikke et rent hjerte. Jeg styrer for vildt der! Okay. Jeg er imponeret af dig. Husk nu, I må sagtens smide. Og skrive noget i en kommentar. Husk nu, I må sagtens smide.
og skrive noget dårligt kommentar, hvad nu jeg sagde noget forkert, eller gjorde noget forkert. Og så må jeg også kunne subscribe færdig. Det er dig! Godt at se dig!